Further down there, Charles Wood with Epic Force. Resultatet af række 11 pulje 8. Nummer 1 blev vindingen med 10 point. Og modtog disse to hold går videre. Og fælder ligger. Nummer 4 blev Otterup. Nummer 5 blev Sanderup. Den næste kamp, det er Porup Skole mod Vissing Skole. Og Porup Skole stiller op under Stiftstidendes banner. Men Mix, hold lykke. Vi tog til i dag.